Hallo, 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 hallo. Og virker webcam nu, det ser ud til, det gør. Hej og velkommen tilbage til Trapbank Freak Rants, og i dag der skal vi snakke om en helt særlig ting. Vi skal snakke om, at jeg har blevet færdig eller sluttet med at skrive fanfictions og tegneserier. Og det synes jeg var lidt specielt, og ja, det var sådan en lidt særlig ting, og jeg synes det kunne være fedt, hvis I, det kunne være fedt at fortælle det til jer, der følger mig på YouTube, og som jeg sikkert har lagt mærke til, så har jeg jo fornemmelsen på også, at det er efter mange år, at jeg har brugt på det, så så der er ikke så meget andet at sige, og jeg har taget min ven med, som også har lavet en rigtig meget sammen med mig. Jeg tror, at ham og mig, vi har arbejdet sammen på de sidste 5-6 år, og ja, selvom det ikke er noget særligt, det vi laver, så synes jeg alligevel, så er vi lige stolte af at vise det frem til alle interesserede, så håber I også synes, at videoen her er nogenlunde interessant. Så jeg tænker, at vi skulle starte med at vise en af mine venners designs frem til en af hans biler til serien. Og det er faktisk en helt ny Clash of the Racers 2, jeg skulle have skrevet på, men som jeg simpelthen droppede. Jeg simpelthen projektet det lå stille her i de sidste 3 måneder. Jeg tror jeg skrev et kapitel, det var i vinters eller sådan noget, så ligge rimelig stille i rimelig lang tid, så synes jeg næsten er synd, man så ikke laver det, og jeg tror sgu ikke jeg får tid til at skrive mere på det, fordi at man har så mange andre ting her i nyere tid, der skal laves, så. Men det var, men det var i hvert fald nogle fede år at lave det. Jeg skal lige prøve at finde den goddamn Kenworth K1, som, der har vi den. Og her har vi Kenworth K1'eren, som Orla har designet, og ja, og du kunne prøve at fortælle folk lidt om, hvad for en bil det er, og hvilken figur der kører i den og sådan noget, og hvilken serie den skulle være brugt i. Jeg er i Clash of the Racers 2, så det vil være fedt, så bare giv los. Ja, Kenworth K1'eren er baseret på mange forskellige lastbiler gennem forskellige film og. Ja, mange referencer. Der er mange referencer til film som Duellen og sådan noget. Ja, det startede faktisk med bare, at jeg havde valgt at designe en anden lastbil, og så synes jeg, det ville være kedeligt, hvis det skulle være en trækker eller en lastbil, som mange andre, hvor det er en lang lastbil. Ja. Så synes jeg, det var fedt, hvis den var høj og kort og. Det faktisk netop var en hybrid mellem sådan noget som monster trucks og mellem en monster truck, en langturslastbil og en Humvee. Det er faktisk grunden til vi kaldte det en K1, det er netop fordi, at som I skal se på billedet, så bagenden, der er sådan lidt hale på, så det er lidt Humvee-hale. Ja, vi fik det, vi designede Kenworth K1'eren. Og ja, i historien, der skal man også forestille dig, at den er bygget ud af forskellige stumper, forskellige stumper fra forskellige Kenworth-lastbiler, og samtidig med, at meget af chassis og sådan noget, og kassen bagpå er hjemmebygget. Så det er lidt
vandskabning inden for biler for min serie, men det var også det, der gør den fed, at efter mig og mine venners mening, det der gør den cool efter og særpræget efter forhold til de andre biler design til min serie. Det er netop bare at det er en slidte, brutal bil, og det ikke på en måde er det ikke en, det er netop ikke en rigtig lastbil, men på en måde er det heller ikke en personbil og sådan noget, at det er sådan en hybrid nærmest. Så har vi hele tiden prøvet at give den meget det slidte look, Mad Max looket, men vel, jeg får dem til at ligne noget, der kunne være med i Mad Max filmen, og som vi jo begge to er store fan af. Så jeg er lidt retro design, altså uden at det selvfølgelig er et retro design, så alligevel er det et meget svært inspireret af de klassiske post-apokalyptiske film. Så det er faktisk meget spændende, ja. Så skal jeg prøve at finde en af de andre biler. Vi tager den her. Og så selvfølgelig WeAutoSame Skyline, som sikkert mange af jer, der følger mig på Facebook, kender. Og WeAutoSame Skyline er jo et rimelig gammelt design. Jeg tror faktisk det var rigtigt. Det var den første AutoSense bil, jeg overhovedet designet til min serie, og første sådan rigtig seriøs bil, jeg designede til min serie, designet til min OC Steve jo, så. Men det er faktisk et rigtig gammelt designer, og jeg der følger mig lige, vil jeg selvfølgelig høre en masse om, at jeg snakker om den. Og I kan tjekke min Divine Art profil ud for at få mere info om de forskellige biler, jeg designer til min serie. Så skal vi prøve at finde en af dine designs igen, Ole. Så vil vi sikkert vi er nødt til at gå på The Wild Art, fordi så vi kan finde Woody's Charger, som jeg synes, du gjorde det godt, det er du forklaret. Og der har vi den. Har vi så Woody's Charger, som du kunne fortælle lidt om? Ja, og det går langt af, altså grunden til Woody's Ride, eller Woody's Charger er jo den bil, som min vens alias Woody kører i. Så det er Orlas alias, der hedder Woody, som kørte i Chargeren i nogle få af serierne. Det var primært i Maximum Risk, han kørte i den, og mest sjovt det startede med, at jeg så Orla med en cowboy hat på, og så tænkte jeg, det er Woody, du kunne være Woody, Orla. Jeg kunne designe et alias til dig, der hedder Woody. Og så designede vi bilen sådan mere eller mindre over aftenen, simpelthen, og designede figuren over aftenen, så det er sådan en af de der hurtige, lidt useriøse designs, men og du kunne fortælle lidt mere om den, ja. Og så kom jeg var det high speed? Der var Maximum Risk, at den kom med i Chargeren, den var med 4'eren og 5'eren. Og Maximum Risk det efter nogle år siden. Jeg tror det designede Maximum Risk op igen i sidste halvdel af 2009, så det er jo efter ved at være et par år siden jo. Så det, man kan også se på tegningen, det er en af mine ældre designs, en af mine ældre tegninger, men det er rigtig sjov indslag, synes jeg. Og det er i 2009. Ja. Ja. Ja.
Du var jo også lidt med til at designe den. Du var jo dig, der gav mig ideen jo. Det er ikke Charger, det er mere med at have cowboy. Ja. Så jeg har jo ikke rigtig haft nogen Charger før. Ja. Ja. Så tager vi kan prøve at se en nyere designer. Ja, design. Her har vi en Dante's Ebony, som skulle have været med i Clash of the Racers 2, som jeg så droppede at skrive videre på, som jeg simpelthen bare evakuerede eller forlod simpelthen. Og jeg er som brugende tidsmangel, og og det er jo sådan, ja, det er faktisk, det kan man sige, det er jo en fanfigurbil, fordi det er Dante fra DMC, der skulle have kørt den her bil her. Og det er, og så Ebony en Skyline 34, og det skulle være meningen, at der skulle være 2 udgaver af Dante i samme historie, så der skulle være den gode Dante, sådan som en normal ser ud i spillet, som skulle køre Ebony, og så skulle der være den sorte Dante, Autoscenes Dante, der så skulle have kørt i Alpha-guffen, som jeg viser lige om lidt. Men der har vi så en Skyline Ebony, som jeg så skulle have brugt til sidst i serien. Det skulle være, det skulle faktisk have været sådan, en af hovedbilerne. Det skulle faktisk have været med i stort set hele slutningen af historien, som det var en meget spændende bil, var det, og det var, jeg var også meget tilfreds med designet på Ebonyen og så videre. Jeg synes også designet er fedt, fordi det er sådan lidt anderledes design med skørterne og sådan på bilen. Så det var også rigtig sjovt at designe den. Så har vi kommet så videre til Alpha-guffen, den onde. Autoscenes nyeste bil til den nyeste bil i Autoscenes flåden, som skulle forestille at være brugt i den europæiske afdeling af Autoscenes, eller de europæiske divisioner. Så jeg er også et af mine designs, jeg er rigtig tilfreds med. Jeg havde også virkelig mange planer med den her bil her, før jeg droppede det hele, men så mere end ikke sige om det, så prøv at finde nogle andre biler, vi kunne tale om. Eller så jeg skal prøve at finde Max's bil. Og her har vi så Max's bil selvfølgelig, som også mange der følger. Ja, der er også mange af jer, der følger mig på YouTube, der sikkert har lagt mærke til den her bil, og det var jo bilen, der kickstartede det hele eller sådan noget. Ja, det var en af de virkelig gennemførende eller ekstreme biler til serie, netop Max's E46 M3, som det blev nærmest High Speed seriens maskot, så hver gang at jeg talte om High Speed, så tænkte jeg med det samme, det er Max's BMW, så det kom jeg til at tænke på den, og alle folk, der hjælper med serien, de tænkte også på den bil, når de tænkte på High Speed, simpelthen, så det var jo, så den har jo sådan en særlig plads i samlingen, simpelthen. Og jeg tænker, måske vi kan gå til figurer. Hvad vil du sige til det? Det kan vi godt. Så kan vi fortælle lidt, så kan du fortælle nogle fede ting om Jack Brown, hvis jeg kan finde ham. Der har vi Jack Brown. Her har vi så Jack Brown, som er en af overlæs OC, en af sådan, jeg er også en af de sådan nye sådan mere seriøse OC'er, som ikke er baseret på nogle personer vi kender, så give it a go, man. Og
Den har jeg faktisk designet, eller den har jeg tegnet, lige så så jeg havde tegnet til koden. Ja, fordi at Jack jo, som skal forestille bare ejerne kan ved K1'eren, han i serien der er en seriemorder, en stjernepsykopat, der lever i et isoleret område, bjergeområde i højst sandsynligt i nordlige USA. Det er sådan noget i den stil, vi har fået på. Og han lever i en forladt range, eller det er faktisk, og det er noget med, at vi til sidst der fik vi designet, at Jack Brown var tidligere langtogschauffør, eller lastbilschauffør, han var vognmand, lastbilsvognmand, og han til sidst skulle, det var sådan noget med, at hans søn blev dræbt af autocenter, så hævnede han sig, og så på et tidspunkt, der kom han også, blev han også selv lagt i stikken af autocenter, så det fik han bare til at vi få andre personer til at gå ned med nakken mere endnu mere, og især folk fra autocenter, så er det sådan med, at så for som kan man sige led i hans aktion eller sådan mod andre, så som ikke kunne stoppe ham, så bygger han så Kenneth K1 ud af vrag af de lastbiler, han havde tilbage fra sit vognmandsfirma. Så det er virkelig, det er nok den mest dystre UC, vi har designet indtil videre, mange af mine venner simpelthen, og ja, det synes jeg kun er fedt, at man prøver lidt mere, og ja, det kunne virkelig blive noget stort simpelthen, hvis jeg ellers havde tid, fordi det skulle nok mere, det er mest mig, der ikke har tid, og så tænkte vi ved alle sammen, men det er i hvert fald, Jack Brown er i hvert fald lidt fremtiden, hvis jeg overhovedet skal til at designe UC igen, og det er virkelig en første rigtig nye UC i lang tid, og med en mere seriøs baggrundshistorie og sådan noget. Ja, men det er i hvert fald Jack Brown i den omgang her. Synes du er god til at forklare? Det synes jeg synes det er fedt, at du vil hjælpe mig med at lave den her video, og jeg vil hjælpe mig med at forklare. Ja. Og jeg vil kunne forklare noget mere om Jack Brown nu her, inden jeg finder den næste figur, vi skal bruge. Okay. Det var et rent tilfælde af, at jeg fandt på Jack Brown. Så. Og hvad med de figurer, vi var inspireret af, da vi designede Jack? Jeg lå altså min underbevidst i min underbevidsthed blev jeg nærmest inspireret af Spike, som er fra en gammel tegnefilm, der hedder Oliver Company. Jeg tænkte, at han skulle være bred, og i starten tænkte jeg, at han skulle være korthåret, men så fandt min ven så fik jeg da jeg så Orla havde tegnet Jack første gang, så tænker jeg, han ligner sådan en gotisk cowboy eller sådan. Der er det gotiske i ham, samtidig med at han har det meget western-agtige outfit på og sådan noget. Og så så vi byggede mere på Jacks udseende, så fandt vi også på, at han skulle være vandsiret, netop fordi at man skal kunne se, at han har været rigtig meget igennem og sådan noget. Og så han skulle være maskeret netop for at give det mere dystre til ham, men og samtidig også det dystre anonyme mere til at få det frem i ham simpelthen, og så med masken på med halserklædet over, netop for også at cementere sådan det
gotisk i Jack Brown, eller det cowboy-agtige, men det cowboy-agtige, jeg mener, det western-agtige her. Og det var også den, da jeg så den første tegning overladet lavet af Jack, så lagde jeg også mærke til, at han havde sådan, han havde sit tørklæde på, og så blev vi så til sidst i de sidste endelige design, der fik han også langt hår, fordi jeg kunne ikke huske, da jeg skulle tegne ham faglagt, der har men fanden var det nu, der kunne jeg ikke huske, om Orla havde tegnet ham korthåret eller langhåret, så blev vi enige om, han var langhåret, fordi så havde så også fint med, at håret kunne dække som en hætte over resten af ansigtet. Og så Jacks outfit indenunder karpen eller jakken han har, det var meget inspireret af Trevor fra GTA 5 faktisk. Så det var noget fedt, og jeg vil selvfølgelig takke min ven mange gange for min jeg vil takke min ven mange gange for at han har hjulpet, for at han kom op med designet til sådan en fed figur og sådan noget. Og så jeg tænker næste karakter, næste figur vi skal se tættere på, det bliver selvfølgelig, jeg skal finde det ordentlige billede, det bliver selvfølgelig Steve simpelthen. Steve rollen simpelthen som har aner til Peder Forsker og Josefine. Det er fordi at Kevin Steves historie, den historie om hvordan Steve har været undervejs, det er fandme langt. Steve har været en af de figurer jeg har designet, som har været nok længst undervejs overhovedet simpelthen. Fordi det startede med at jeg så Oscar og Josefine, da den næsten var udkommet, og så synes jeg, det kunne være sjovt at gøre et med Peder for Oscar og Josefine. Jeg synes, det skulle ikke, hvorfor jeg synes, Peder var en sej figur, men så nogle år efter, så tænker jeg netop, at det kunne være sjovt at lave en eller anden mega cool figur ud af Peder, så efter en masse udkast, da jeg så jeg programmet Spam, hvor at Bjarke var med i, og så tænkte jeg, nu ved jeg det, Peder skal være goth simpelthen, og så lavede jeg så den første lige udgave af Peder, og så som årene gik, så gav jeg faktisk Peder navnet Steve simpelthen for at det var nemmere, for at det var nemmere at bruge ham lægge fanart op af ham på DeviantArt og sådan noget der. Og så også bare fordi jeg synes det lyder meget sejere nu når det var Steve i stedet for Peder, og så til sidst jeg ændrede det så til Steve skulle være min egen OC nu når jeg ændrede på ham så meget. Så det er en OC der har været rimelig lang tid undervejs. Nok jeg tror hvis man tæller med at da jeg startede med at bruge Peder, så var det nok så er det vel nok 10 år eller sådan noget jeg byggede på Steve simpelthen og sådan design på ham, og så 4-5 år efterhånden så at jeg har designet på ham som OC nu når jeg har gjort ham til en OC, en original character. Så Steve har jeg bygget på i rimelig mange år og har lavet alle mulige forskellige varianter af ham og sådan noget, og jeg har opdateret hans udseende, hans design og sådan noget, og mig og mine venner, vi var meget stolte af så vi har designet Steve til sidst. Det er nok også den figur, der har været med i flest af mine serier ever simpelthen, og vi har altid tænkt på, at Steve, det er ondskab selv. Steve er meget godt symbol på ondskab simpelthen. Det er også nok det ondeste OC sammen med Jack Brown. Ja, det er næsten kun Jack Brown, der har en mere grusom fortid og mere ond personlighed end Steve simpelthen, eller har lige så ond personlighed. Og det er faktisk, at næsten lige fra starten, der designede jo Steve til at, da han som Peder, der designede jeg ham næsten fra starten af til at skulle være en form for mutant, så han er blevet muteret, så han blev
Som dæmonkrigerordene, der værede ham, de faktisk muterede ham simpelthen, og så han bare kunne have evigt liv og kunne regenerere sig, hvis der sker noget med ham, og kunne reinkarnere sig i forskellige tider igennem tiden. Så ja, den ultimative OC, synes jeg i hvert fald. Så det var i hvert fald Steve for den her omgang her, og ja, så skal vi vel tage den næste OC. Jeg skal lige se hvor meget. Jeg lavede op til fucking 25 minutter. Tænker vel, næste fanfigur bliver vel Dante. DMC Dante, så for DMC, og det er ikke for de første første 3 DMC, det er den nyeste Dante, som jeg har faldet for i nyere tid, som en af de sådan, det er faktisk den nyeste fanfigur, jeg har brugt i nogle af mine serier. Ja, og ja, der var bare det med Dante, der fængede ved mig. Der var det med ham, jeg bare synes, der er sejt, og jeg har skyndt mig også meget hurtigt at lave min egen variant af Dante. Jeg lavede indtil videre, der jeg lavede den sorte Dante, Outrosense Dante med det sorte outfit, hvor han har hvor hans outfit minder meget om Steve, og han også har hvid hud og har alle aftegningerne som Steve, og jeg sådan ser ud som det endelige produkt, når han er blevet været af Outrosense. Så har jeg som mandskabning, som prototype Dante, som Orla faktisk var med til at finde på, var med til at give udkast til. Men det så, men jeg er en prototype Dante, som skulle forestille at være den originale Dante mellem hans færdige stadier, mellem sådan en muteret stadie, sådan, hvor der blev lavet kloner af ham, og mange af klonerne af ham, de blev destrueret eller fjernet eller et eller andet, og ja, hvor det sådan sørgeligt forsøgsdyr, simpelthen han er blevet til. Og så det endelige udseende her, ja. Ja, men det, jeg har haft meget sjov. Jeg har haft meget sjov med Dante, og jeg synes faktisk, at han er en cool fanfigur og sådan noget. Jeg har et sejt design allerede fra starten af og sådan noget, og også når jeg lavede mine udgaver af ham, så har jeg også prøvet virkelig at bibeholde lidt hans udseende, lidt hans design, samtidig med at ændre på det. Så, hvad var der ellers af fanfigurer? Nå, ja, Erik, ja. Men det var i hvert fald Dante, så går vi lige tilbage til Eric Draymond. Jeg tænker, sidste vi kunne lave med, det er selvfølgelig Eric Draymond, ja, og jeg er legendarisk Eric Draymond fra The Crow af, som har virkelig været en af de film, jeg inspirerede mig mest. Og nu er vi så inde på min The Crow fangruppe, jeg har lavet på DeviantArt. Men der er ikke meget at sige om Draymond, ikke andet end at det er en af de fanfigurer nok også har inspireret mig mest. En af de også mest inspirerende fanfigurer. Så jeg har bare ikke brugt Draymond så meget i nyere tid, men da jeg brugte Draymond primært i Maximum Risk-serien, kæft, men der var nok, der var virkelig brugt ham. Jeg var rigtig glad for Draymond dengang og sådan noget. Jeg har brugt ham virkelig meget, brugt ham flittigt, ja. Men jeg tror, det tror jeg var alt for i dag, folkens, så bye!